Godmorgen. Jeg vil bare lige dele lidt af min morgenrutine med jer. Prøv lige at lytte en gang. Det er altså en helt fantastisk måde at starte dagen på. Først noget aktiv pulstræning, eller langsom yoga, eller whatever rocks your boat. Og så en tur ud i det her. Det kan virkelig noget. Jeg ønsker jer den allerbedste morgen. Og vil lige fortælle jer, at podcasten Nysgerrig Nok, den udkommer om søndagen. Lige nu der ligger der en intro derinde på omkring 1 minut, så det er ikke det store. Men der kommer første gæst i episode 2. Så er der en episode 3, der kommer den 18. Det passer ikke, den 25. Og den 1. juni, der er der endnu en gæst med. Men altså, jeg håber, vi lyttes med, og så rigtig god dag derude.